Så af den grund, og fordi det er den 1. januar, det er 2026, det er et nyt år, så starter man altid godt ud med lige at få klippet løvemangen en gang. Tror du ikke, det var godt? For cirka et år siden, der fik jeg en arbejdsskade i ryggen, cirka samtidig med, at menisken i mit højre knæ også stod af. Det gjorde, at jeg var nødt til at indstille al træning i form af styrketræning og løb og cykling og svøm. Det var lidt irriterende, fordi det var ellers lige begyndt at blive sjovt at tage trøjen af, når man stod nede på stranden. Så det var ikke lige det fedeste. Det har måske taget en smule overhånd nu, efter snart et år uden regelmæssig træning. Så nu er det på tide at genoptage træningen og hoppe op tilbage på hesten igen. Jeg kommer selvfølgelig til at starte stille og roligt op med styrketræning og naturligvis efter mine fysiske anbefalinger, så jeg ikke smadrer min ryg igen. Masser af cykling og løb, svømning, vinterbadning, you name it. Alt det, der er ubehageligt, det skal bare gøres. Jeg kommer selvfølgelig til at gøre det her for min skyld, ikke for din skyld eller nogen andres skyld. Der kommer ikke nogen at gøre det for dig. Det bliver nok kedeligt, det bliver og det bliver hårdt. Og det er enormt vigtigt for mig at understrege, at det ikke bliver en fitness- eller træningskanal, hvor jeg kommer til at komme med gode råd og det ene og det andet, som ingen alligevel gider at høre på. Det bliver en kanal, hvor man kan følge med i min personlige udvikling, til dels i træning og sundhed, men lige så meget mine rejser og ellers alt, hvad jeg går og laver i min hverdag. Og måske lader du mærke til i starten på de 4 billeder, du så her, at der var en fællesnævner. Det var selvfølgelig, at jeg havde buzzcut. Så af den grund, og fordi det er den 1. januar, det er 2026, det er et nyt år, så starter man altid godt ud med lige at få klippet løvemangen en gang. Tænk, hvis lortet ikke har filmet, bro. Hvis den ikke er filmet? Ja. Det var faktisk rigtig fuck. Nå, lad os lige få dig sat op. Vil du ikke have en kappe på og sådan noget der? Bruger du som en digital dagbog? Det er lige så meget, fordi jeg gerne vil filme de ting, jeg laver, og kunne se det igen, eller mine bedsteforældre, eller mine venner, eller familie, eller whatever, de kan se de ting, jeg laver, hvis jeg kan dele det med mine mennesker. Så jeg mener faktisk, når jeg siger det der, jeg gør det for min skyld, ikke for din eller nogen andres skyld. Nej, hvor ser det fucked ud. Vi lægger den net. Okay. Så... Jeg vil seriøst bytte, at min ryg kom tilbage, og jeg arbejder fuldtid til hver en dag, døgnet rundt. Og jeg har klippet den her frisyr på dig. Ja, det er det, jeg mener. Den frisyr, den har du klippet før. Mackenzie og... Drago også. Han får stort set den her med. Jo, han får også præcis den her, Anders kommer helt ned på 12. Men er der ikke mange, der har fået stress af, at du ikke klipper længere? Jo, men det er, hvad det er jo. Ja, selvfølgelig det. Du ved godt, hvorfor jeg startede med at klippe til at starte med, ikke? Nej. Jeg så det som, altså jo, jeg synes det var sjovt, ikke? Jeg havde en interesse i det til at starte med. Ja. Også bare for at have en backup-plan. Så jeg var sådan, jeg vidste godt, jeg ville prøve alle mulige sjove ting, eller alle mulige forskellige ting. Men hvis alting ligesom gik galt, og jeg ikke vidste, hvad jeg skulle, så havde jeg bygget et skill, jeg altid kunne gå tilbage til. Ligesom folk siger, om jeg tager en uddannelse som en sikkerhed, ikke? Jo. Nå, det er lige noget, som ikke alle bare kan gå ud og gøre. Der er jo en service, der er noget nærvær ved, at du kommer ned hos din lokale barber. Der er noget hygge, som folk sætter pris til, ikke? 100%. Man glæder sig til nogle gange til det jo. Det er det jo. Ser frem til det. Men det kan også være svært, hvis du ikke har en. Altså jeg kan da huske, fra da du startede med at klippe mig, der tror jeg, der var én gang, jeg blev klippet af en anden, og det var fordi, du var ude at rejse. Ja. Og ellers så, altså, hvis ikke man finder den der ene, så er man også fucked, ikke? Fordi men det er sygt, der er mange mennesker, som aldrig når at finde den der ene barber. Jeg hører tit om folk, der er sådan der, og så var jeg hos ham der, og så ham der, og ham der, han fuckede mit hår op, så tog jeg hen til ham der, og ham stoler jeg heller ikke på, og det lyder bare stressende. Fuldstændig. Det er fuldstændig stressende. Det er fuldstændig stressende. Men det er det virkelig. Ja. Tænk på, at du ikke bare kan folk komme og klippe et hår, som du godt vil have det. Ja, det er sygt.
Det er 2 år siden, tror jeg sidst fik det her. Måske lidt mindre, det ved jeg ikke. Jeg troede faktisk ikke, jeg skulle tilbage til det. Det var nemt. Men det bliver lidt koldt. Ja, der er huer. Ja. Spiller det? Det begynder det. Det er skide godt. Det er vildt, hvor stor en forskel det gør med faden, altså frem for når det bare er det æggehoved, ikke? Ja, virkelig, virkelig. Altså, det er ikke acceptabelt det andet. Man kan ikke gå Slet rundt ikke. på gaden sådan. Slet ikke. Altså det hele, altså... Og det syger, at man tænker ikke så meget over det. Men det gør bare, når man så ser det, når man ikke har lavet den, og har klippet 12 hele vejen over, så er man sådan, okay, det er jo helt fucked. Fuldstændig. Men jeg kommer også til at lave sådan nogle videoer, tror jeg, hvor at, altså motorcykelvideoer og sådan noget, og mit værksted. Jeg skulle lige til at sige, hvor du sådan fik som motorcykel. Eller Det. Og hvordan starter du så træning op, stille og roligt, siger du? Du er begyndt? At jeg er meldt ind i X igen. Ja, har du fundet partner? Ja, det bliver meget kort nu, gør det ikke? Det er jo den samme længde, jeg bliver ved med at køre. Ja. Er det liner? Ja. Så vil jeg se, at der kun er 8% strøm tilbage på kameraet. Nå, er det bare ned på mausen? Nå, skal den modsat. God. Kæmpe skud til Thomas. Gør det igen. Godt. Stå på det. Jeg var vise den her. Altså en mand, der har klippet før. Ej, hvor er det sygt, det at være tilbage. Det kunne seriøst ikke være bedre. Det var seriøst det, jeg havde håbet på. Det mener jeg. Så ligger der bare en død kanin nede på gulvet. Og det er ikke en paryk. Nej, bro, det er bare, hvor lang tid er det, du lader det gro? Jeg tror, det er 1,5 år i hvert fald. Meget hårdt, der kan gro på 1,5 år. Ej. Ej. Godt.